Så har jeg fundet en løsning på, det er jo ikke noget jeg har opfundet, men jeg har i hvert fald fået lavet en weedbuster, som virker. Og det er jo selvfølgelig i samarbejde med folk jeg kender. Jeg bliver inspireret lidt her, og jeg kan ikke lade være med at se, om jeg kan løse problemer, når jeg ser dem. Og vi har jo problemer med ålegræs omkring København. Og det er ikke et problem, fordi der er jo fisk i ålegræsset. Problemet er, når man fisker i ålegræsset, fanger man ålegræs i stedet for fisk. Så det er jo tit, man bare kører videre. Men selvfølgelig har vi fisket noget bombarder, fordi det begrænser mængden af ålegræs. Men så begyndte man jo at bruge de her jigkroge her. Og de har jo sådan en lodret opadgående vinkel der, som man jo kan bruge til et eller andet. Og så var det jo lige, jeg tænkte, så har vi vores gummi her, og det er noget blød plastik af en slags. Det er ikke silikone, det er blød plastik. Og klart, frostvær kan måske være et problem. Men cirka 5 mm oppe smider jeg krogspidsen ind i. Vipper den lidt. Og så ellers trækker den nedad. Og så når man begynder at kunne se krogspidsen, så bruger man neglen til lige at trykke det sidste stykke ned, fordi så undgår man, at man river for meget af det her plastikhalløj. Så det ikke bliver ødelagt. Kommer vi op til bukningen der, drejer du bare den opad, og så ellers bare skub den op på plads med neglen. Så sidder den fint der. Og det så er gjort. Så skal vi lige have en lille skråning på afklipningen, og det foregår simpelthen lige bagved krogenden, sådan så den er god lang, den der skrå der er der, og det gør jeg med en kniv, sådan der. Så er den klar der, så kan den sidde der. Du kan se, der skal egentlig ikke ret meget til, så holder den jo godt igen. Og der tager du sådan set bare en lille saks. Det er sådan set, som det overhovedet kan være. Slids. Og så ind. Så er der ingen modstand, når fisken den napper. Jeg synes det er meget rart, at der er sådan en lille spids på der, fordi så er det nemmere at sigte på plads, når man står ude i alt slags vejr. Og man kan jo se, at den har jo en opadgående vinkel her, på grund af den sidder lodret på der. Så når man trykker ned, så vil den jo rigtig gerne hoppe op, ikke? Det er jo det, der holder den på plads. Og ikke noget problem, når fisken den tager. Ikke noget problem. Det jeg bruger her, det er så fluorescerende. Lyser lidt, det er jo også et hugpunkt. Du kan fiske direkte på en gennemløber. Og det har jo den fordel, at det der stykke plastik der er jo både luftbobler og ting og så der er lidt opdrift i den. Lidt sager. Og samtidig med det, så når du binder her, så har du tyngdepunktet hernede. Så når du fisker med din gennemløber der, så vil den det meste af tiden gå sådan her, med bunden nedad. Så når du rammer ålegræsset, så glider det lige så fint af. Så kan godt være, at det lægger sig på siden, men det glider stadig af. Men fordelen er jo så også, kan man sige, i stedet for at den vender nedad, som mange af de der kroge, som vi bruger, gør, og fanger ålegræs i lange baner og bunden, ikke? Så vender den her om. Og du kan komme helt ned og fiske ned mellem ålegræsset og sten og ting og sager, ikke? Så det er jo rigtig lækkert, og man behøver ikke at være så urolig, når man laver spinstop. Fordi at, du kan sådan set lave spinstop helt nede i bunden, uden den sætter sig fast. Så det er jo også en genial ting. Det virker ret meget. Det gør det altså. Det virker ret godt. Jeg har prøvet det.
Nu har jeg ikke fanget noget på det, men jeg er så begejstret, så jeg er nødt til at vise det. Og det skal nok komme, fordi at, der kommer masser af dage, hvor der er tons meget ålegræs i vandet, hvor den her den vil komme på pirken. Jeg har jo sådan en lille hægte siddende, som jeg lige sætter jeg på min pirk. Fordi jeg fisker med tråd og ikke gennemløber. Og en af grundene til, at jeg ikke fisker med gennemløber, det er netop det der med æggelkrogen altid vender nedad, når man fisker, ikke? Så det er ret irriterende, så man skal op i en ret stor krog, før den ligesom vender sig om, ikke? Tyngdekraft, ikke? Jeg tager simpelthen tangen her, og så får jeg lige trykket den her ud på den rigtige side her. Sætter sådan en gid. Sådan der. Bum. Og skal jeg den ind og sidde i den der. Og det gør jeg simpelthen ved at sætte tangen fast. Sådan der. Så tager jeg jo bare den her. Og så trækker jeg. Og så er den på. Sådan der. Bum. Det er så nemt at lave, altså. Så det halve kan være nok. Det er så nemt. Prøv det. Det virker.